Alle sammen, velkommen tilbage til besøgsgården. I dag skal vi have købt vores ensilage silo, den overdækket herinde. Og grunden til, at vi lige skal, der er 4-5 baller derinde. Jeg tror, der er 4 ensilageballer og en hø. Det skal vi have flyttet, fordi jeg besluttede mig for, at marken op bagved op, den tror jeg lige er slag en gang med at ensilere det, inden jeg pløjer den om. Fordi den kan give cirka dobbelt så meget, som den gør nu. Og det er jo værd at tage med. Så skal vi have flyttet nogle dyr. Som I kan se, så er bierne og tyrene ved at være så store, at de sagtens kan blive flyttet. Kvierne, de kan blive flyttet op til køerne, og tyrene, de kan jo selvfølgelig bare blive stående hernede. Der er ingen grund til at flytte dem. Så må vi så finde ud af, når vi får kaldt igen, om de kan gå sammen med tyrene, eller om vi simpelthen bare skal have kørt tyrene til slagteren. Nå, det vi gør, det er, at jeg render ned på marken, og så henter jeg min lille teleskoplæser, som vi brugte hernede til at læse en frygtelig masse ensilageballer med sidste gang. Det har jeg fået penge for. Fik 55.104, lige nøjagtigt. Og vi havde 13.081 før. Og hvis man plusser de to tal, og så trækker 4500 fra, som jeg har afdraget på gården, så får vi det tal, som vi har stående op i højre hjørne derop. Så vi skal lige have sat noget lys på den her. Vi kan lige skal bare tænde det hele. Sådan. Og så op for... Ja, der står faktisk egentlig en møggræb deroppe. Den ved jeg ikke, om vi lige tager og flytter, inden vi gør alt muligt andet, eller om vi bare sætter ballespydet, og så bruger møggræben i stedet for til at flytte ballerne. Det sker jo ikke så meget ved... Og ensilagen er jo ikke godt at komme ud i luft, men jeg tror faktisk, at det vil gå alligevel, hvis vi prikker hul i med møggræben, eller møggræben, eller hvad vi nu skal kalde den, fordi vi vil alligevel prikke hul i med ballespydet. Og jeg tror egentlig, at jeg sætter dem herind, lige indtil jeg får en vogn herned, som jeg kan læse dem på, og så kører dem op i den anden ende, hvor vi rent faktisk kan bruge dem op ved ørerne. Så. Ja, den står faktisk rigtig dum, kan jeg se. Og vi kan da lige tage alle spydet her og sætte herind. Jeg kan egentlig godt stå her. Så han bare lige for en stund. Så af med den. Vi trækker den der sammen igen, så vi ikke vælter en stolpe på vej ud. Så på med den. Så vi egentlig bare lige den her hø med det samme. Den kan vi egentlig bare tage for sig. De andre kan jeg i bund og grund egentlig bare tage to af gangen. Og køren, vi skal have fodret køerne i dag. De har da selvfølgelig noget, men nu kommer der jo sådan set egentlig nogle kvier deroppe også. Så for at være sikker på, at de lige har nok den næste stykke tid, så tror jeg, jeg vælger at give dem et par læs eller tre. Det er jo 30.000 kubikmeter faktisk. Nej, 30 kubikmeter vi giver hver gang med den store fodermix, som vi har lejet eller leaset og ved forhandlen op. Vi kan lige nuppe de to der på en gang. Og så har jeg overvejet nogle af alle de her maskiner her. Det har jeg faktisk gjort noget tid, men jeg er ikke så frygtelig god til at beslutte mig. Fordi vi har faktisk tre læssemaskiner og to frontlæsser traktorer. Det er måske også lige rigeligt at andre betale vedligehold til. Det kan vi ikke. Det kan ikke komme længere. Det er sådan set, det gør heller ikke noget, de kommer til at stå lidt udenfor. Der er jo plastik på. Men teleskoplæseren her, den er jeg faktisk egentlig så glad for, at den skal jeg i hvert fald ikke af med. Jeg tror måske, at gummigeden er en af de maskiner, som jeg vælger at gå af med på et tidspunkt. Så skal jeg så have købt en ordentlig skovl til den her. En skovl, jeg ved, den kan løfte fuld af ensilage. For eksempel. Jeg tror, den skål, vi har nu, der er der 2500 liter i. Det var måske godt tænke mig en, der var lidt større. Vi kan sådan set egentlig bare lige stå her udenfor. Sådan. Det kunne jo være, at det kunne give nogle penge, hvis vi kom af med nogle maskiner.
fordi gården er ved at være så stor nu, at vi godt kan udvide med noget, der er lidt større. Så skulle den egentlig gerne være tom. Det var den også. Den her, den kan vi sætte her. Vi skal også have bestilt noget brændstof. Det må vi nok hellere lige få en op til forhandleren og se, om han ikke kan være lidt behjælpelig med. Det kunne jo være, at vi var heldige. Så det næste, vi lige gør, inden vi kommer alt for langt med at flytte dyr og alt muligt, det er, at vi hopper lige ind i den her, for den starter op. Vi lige have den skov, der af. Vi skal have den grønne hårde på, fordi vi skal lige have kørt noget... nogle... sojabønner hen i produktionen derinde. Så vi ligesom kan holde den kørende. Vi mangler rent faktisk ikke ret mange dunke. Så har vi en hel. Ja, så er alle kasserne fyldt derhen, og så tror jeg næsten, vi kan fylde bagenden af bilen, så spinerer jeg det solgt. Så vi kan jo lige gøre lige nøjagtigt, som vi plejer. Det er jeg ikke helt sikker på, at jeg kan gøre med teleskoplæsseren det her. Og man ikke det er cirka... der. Det tror jeg, det er. Ja, den sat i gang. Fik vi der. Den igen. Ned med skoven. Om at have det. Jeg tror egentlig bare, at jeg kører en del om. Jeg tror, vi har... med den skovfuld, vi har, her har vi omkring 5-6.000 liter sojabønner. Det skal vi se, om vi kan få fundet en mark til. Nu har vi vores rugemark der, og vi nåede så ikke at så havre i år. Det må vi så gøre som noget af det allerførste til næste år, plus vi skal have fået vores store mark til. Det gik jo lige nøjagtigt. Så skal jeg have de stuber der væk. De er faktisk lidt dumme. Jeg har egentlig en stubfræse, så jeg egentlig bare for det gjort. Det er jo ikke altid lige det, man tænker. Det er ikke så tit, jeg kører derhen, så hvorfor skulle jeg lige bruge en frygtelig masse tid på det lige nu, når der er en hel masse andet, som jeg gerne vil. Den anden at slå en mark og få det insilleret og få den gødet med noget gylde og få den pløjet om. Så den er max klar til næste år. Jeg tror, den er måske også, at jeg er heldig, så kan jeg slå græs i den i år. Sådan. Det kan godt være, at vi bare skulle nøjes med 2 skovlfulde i dag. Fordi vi kommer til at mangle sojabønner, hvis den produktion den skal køre hele vinteren. Det er jo så, vi er så nødt til at købe et eller andet sted. Det er ikke sikkert, at der er så mange penge i det, når vi ikke kan bruge vores eget. Så det kan godt være, at jeg vælger at måske at lade den stå stille lidt. Afhængig af, hvor meget andet vi lige har lavet. Nå. Udenom stuben kom vi sørme os. Så skal vi ind og se, om der er noget gang i en derinde. Den bil, den skal jeg måske også lige have flyttet. Den kan jeg lige bare køre derhen igen. Det var faktisk lidt dumt. Der, hvor den lige står. Den her, den kan vi sætte her. Sådan, og få den slukket. Hoppe ud. Vi lige hen og have bilen flyttet. Teleskoplæsseren, den skal vi egentlig have med op i... på den anden gård op, når vi nu skal... i gang med at fodre køerne. Kunne jeg ikke, når jeg alligevel har bilen... når jeg lige lukker døren, så kunne jeg lige køre op til forhandleren. Og høre ham ad om... han har en dieselvogn. Jeg kan lige så godt få gjort, for jeg synes, det hele det biber, som om det mangler dieselolie. Det er faktisk en lille smule træls, at det mangler det hele. Men vi har også en lille smule penge på konto, så det er jo super, super godt. At vi endelig har fået tjent nogle penge, det er ikke... det er vi ikke vant til, at der står over 60.000 på kontoen. Nå, jeg kører lige op til ham, og så må jeg lige høre ham ad, hvad han har at sige. Så er vi her. Hvad laver alt det traktorværk der? Har han åbent hus, eller hvad har han? Det synes jeg da ikke, jeg har set nogen steder.
Jamen, det var sådan set egentlig heller ikke lige det, vi skulle. Vi skulle egentlig ind og se, om han havde en vogn, som vi kunne låne, når vi kan have kørt noget diesel hjem. Nå, jeg går ind og får en sludder med ham, og så må vi lige høre ham ad, hvad han har at sige. Så fik jeg en sludder med ham. Det gik selvfølgelig ikke efter planen. Det gør det stort set aldrig, når jeg skal snakke med nogen. Nu lovede jeg ham, at jeg lige vil køre den her ud, fordi vi kommer til at snakke traktor og maskiner. Jeg kan bare lige sætte den her afsted. Kan vi ikke det? Sådan. Vi kommer til at snakke traktor og maskiner. Og det her, det er demotraktor, han er stående. Han sagde, skal du ikke lige have en demotraktor med? Nej, det kan jeg da love dig for, jeg ikke skal. Jeg synes, jeg har rigeligt med maskiner. Men ja, der er jo 105 heste. 135. Der er jo et 155. Og så, ja. Jeg sagde jo selvfølgelig til ham, at jeg kunne da godt prøve sådan en. Det skulle da overhovedet ikke være det. Men 155 heste, det var måske lige lidt nok, synes jeg. Så han sagde, du tager bare den sidste i rækken derude, og så kan du køre i den nogle dage. Og så snakkede vi jo selvfølgelig også om, hvad sådan en maskine den koster. Den er frygtelig dyr. Specielt lige den her. Fordi normalvis, så den har en listepris på 192.000. Og det er med en 210 hestes motor. Så den her, den vil jo koste noget mere, faktisk. Men eftersom, at det er en demo, og der er flere, der har brugt den, sagde han, så kunne vi måske lave en aftale om, at jeg kunne få den for 150. Hvis og så frem, der lige stod og skulle have en ny traktor. Og det forsikrede jeg ham jo sådan set for, at jeg egentlig ikke skulle. Men han kom jo faktisk egentlig med et forslag om, at nogle af de traktorer, som jeg måske mener, jeg har lidt for meget af, dem kunne jeg jo høre op, og så kunne vi prøve at kigge på det og se, om vi kunne finde en god pris for det, og så kunne vi jo bare trække det fra prisen for den her. Men nu var min idé overhovedet ikke, at jeg skulle have ny træk. Den er heller ikke helt ny. Den, ja, den der kørt som demo, og den har ikke været ude at køre hver dag. Og normalvis så har man jo ikke en demo-traktor i frygtelig længe, men ned ved ham her, det er egentlig sidste stop, hvor de nærmest skal sælges. Så jeg ved ikke, om jeg skal prøve at... Jeg synes måske, den her den er lige stor nok at, at slå græs med. Og den er jo ikke stor nok, eller for stor til hverken at pløje og køre gylde og presse og sådan noget. Nu er det ikke så meget pressearbejde, vi har lige her i december. Men vi skal jo da have pløjt og kørt gylde, men det kræver sådan set lige at få slået marken deroppe først, og så lige få græsset samlet op. Så det er min plan, jeg vil gøre det en af de nærmeste dage, imens jeg har den traktor her. I kan se, der er ikke mange på camping i december. Men pengene for dem, der lige er rejst, kommer nok ind i løbet af kort tid. Der er faktisk kun campingvognene deroppe tilbage. Hvor skal vi stille den hen? Jeg har ikke noget at bruge den til. Sådan umiddelbart. Nå, vi kan da sætte den her. Den er da pæn at have stående. Så hvorfor jeg lige skulle have den med hjem, det, ja, det er jo selvfølgelig, fordi han gerne vil sælge den, men jeg synes jo ikke. Det var 285 hester, så sagde han, at den kunne sådan set egentlig bruges en lille smule op. Eller det vil sige, de sætter jo en chip i dag. De skruer ikke så meget på traktorerne, som man nok gjorde engang. I dag der sætter man jo bare en chip i. Og vi skal have fat i vores teleskoplæsser, som står lige her. Og så skal jeg egentlig lige have fundet skoven til den. Kan jeg ikke helt huske, hvor står han. Nå, vi kan da køre derop af, og så kan jeg lige tage den her møgkrab her med. Så må vi lige prøve at se, når vi kommer derop. Kan vi komme igennem her? Ja, det kan vi vist. Fik sådan set heller ikke, jeg ved ikke lige om fik fortalt, hvad jeg ville bruge det stykke jord hernede til. Vi har jo rent faktisk, det kan vi lige prøve at rende ned og kigge med det samme. Det er jo vinter, vi har jo ikke så frygteligt travlt faktisk. Og det tror jeg nok, jeg fortalte sidste gang. At herinde har der jo nok gået, jeg ved ikke om der har gået kalve herinde, eller om der har gået får, eller om der har gået geder, eller hvad der har. Men
min plan den var, i hvert fald til dem, der ikke har hørt det, lige at få solgt de her tro her, eller få dem smidt i en jernstak. Jeg ved ikke, om man kan få noget for det. Kan jeg nok ikke. Så få det her stakit her flyttet. Og få hækken revet ned hele vejen ned fra. Og så den mark, vi har herinde på højre hånd. Kan vi lige få pløjet alt det her ned op. Så bliver det en kæmpe mark i stedet for. Fordi lige nu, der har vi bare en masse egentlig dejlig jord her, som vi ikke rigtig bruger til alverden. Jeg synes måske, det er en lille smule spild. Når vi skal afsted heroppe af, så må vi jo finde den. Den står spændt for herop. Det er jeg sikker på, den gør. Det er jo egentlig bare lige at smide noget ensilage op i vognen, noget hør, noget halm. Du måske har jeg ikke to baldespyd til den her. Det tror jeg måske. Jeg har altså lidt til den lille, jeg har et også. Der står find. Nej, det gør den ikke. Den står ikke for mælkevognen. Der plejer jeg da at køre med baltræ. Det kan være rart nok måske at have en lidt større traktor, som kan afløse valtræn en lille bitte smule. Så den ikke er spændt så hårdt for hele tiden. Så. Vi har ikke en skovl stående heroppe. Under lidt. Og vi kan da lige sætte den her. Og sluk. Så skal vi lige have plastik af der, så skal vi lige over og se, om der ikke står en skovl herover. Teleskoplæsseren, jeg er nu ikke helt sikker på, hvad der gør. Det gør der heller ikke. Jeg ved, om der er noget dieselolie i den der. Det kunne da sådan set egentlig godt være, der var det. Det har jeg da aldrig tænkt på. Nej, det har jeg ikke. Nå, det må jeg lige have undersøgt på et tidspunkt. Nå, jeg går lige på jagt efter en skovl til teleskoplæsseren. Ellers så vil vi bruge vores møggrab her til at... Jamen, har vi ikke grabt meget høg? Har vi faktisk ikke. Og vi har jo lidt... Vi skal ikke bruge grabt meget høg her hen over vinteren. Jeg får fundet en skovl, og så får jeg lige pille plastik i dag, og så skal vi i gang med at lave noget foder til vores køer. Nej, det fik jeg jo ikke så frygtelig meget ud af. I den skovl, jeg lige tænkte på, at vi måske havde, det var til vores lille... Læsse. Mini læsser. Så vi bruger møggreben. Jeg vil lige have den her flyttet lidt tættere på, fordi jeg kan ikke lige se, hvorfor jeg skal køre så frygtelig langt hver gang, jeg skal have læsse. Hvordan vi lige får den sat, så det passer bedst, det ved jeg rent faktisk ikke. Så nu vi flytter teleskoplæsser. Herfra. Og den starter op igen. Jeg kan egentlig bare bakke lidt tilbage her. Så passer det nok om, at jeg kan komme ud med hø og halm, hvis jeg er heldig. Det kan jeg nok ikke der. Det er lige med at finde den rigtige måde, så vi så jeg ikke laver alt muligt ged i det for mig selv. Der. Sluk den. Så skal vi jo sådan set egentlig bare have 15.000 liter af det her. Og der er rigeligt her. Der er 100.000 liter cirka. Og hvad rar med en anden skovl. Den her, den er måske den bedste til det, men så måske en, der kan være lidt mere i, fordi den kan jo rent faktisk løfte meget mere end det her. Det har den jo bevist i hvert fald, når vi kører baller. Vi lige har en hel skovlfuld. Jeg ved ikke, om jeg bare skal give dem to af det samme. Det vil sige 60.000 liter, for at være sikker på, at de har rigeligt, og vi ikke skal det fodre igen alt for hurtigt efter. Hvad er det, den har så bøvlet med at trække derind?
Nå. Sådan. Jeg får læsset den her og får den tømt, og så tror jeg altså, at jeg laver en mere. Jeg har. Sådan. Jeg kan jo lige læse installationen, så kan vi lige smide et par baller i os. Det var der fire. Jeg tror, der skal 6 skovlfolier det her. Ej, der skal mere i. Skal jo lige regne. Så fik jeg installationen læsset i. Jeg tror, at hvis vi tager en af dem herinde hver, så tror jeg faktisk, det kommer til at passe rimelig godt. Så har jeg i hvert fald lige sådan en her til at starte med. Og den propper de i. Blandingen skal jo sådan set egentlig gerne passe. Og der er en så. Sådan set egentlig bare lige smidt ned i bund. Der ligger passe sig selv dernede. Så kan vi lige hente en halm samtidig. Hold lige nøjagtigt, at den også kan være der. Så kører vi lige lidt væk med teleskoplæsser. Lige sæt herind. Så er klar til en skovlfugl mere. Luk for den, der er jo ikke så frygtelig meget brændstof på. Ind i den her. Den starter op. Så er jeg så nok ned til bakke hele vejen derhen. Det, ikke, det kan jeg jo nærmest lige så godt. Det tror jeg måske vil være det nemmeste. Bare bakke hele ned foran tro, hvis jeg kan. Eller forsøg. Og der. Så. Og det er lige næsten 30.000 liter. Det passer ikke helt med 30.000, men jeg tænkte, at ingen grund til at tage en halv skovlfugl. De går og hygger sig gevaldigt herinde. Kommer snart nogle kugler. Det kan også være, at de snart strænger til at blive strøget. Den har vi egentlig også stående lige her. Jeg ved, om der er noget halm i den. Det er der rigeligt af. Så det er jo egentlig bare lige at bakke for med fenten og køre hen og så lige strø dem. Det tager lidt tid, det her. Hvad har vi? Vi stort set aldrig bruger mere. Den lille presser og stableren derovre. Jeg vil lige i bund og grund. Jeg bruger egentlig kun små baller til kaninerne, og det vi har rigeligt. Både af kaniner og af små baller. Det herinde kommer jeg nok også til at bruge. Mig taskeren kommer jeg til at bruge. Riven. Der, jamen jeg tror faktisk, at hvis forhandleren har været med til det, så den lille presser og stabler noget. Det ville måske være et godt bud på nogle maskiner, han kunne tage i byt. Nu skal vi lige først se, om vi kan finde noget til den traktor at lave. Ikke bare sådan en stor traktor stående, uden den egentlig har noget at arbejde med. Det var ham, der lige mente det. Det var en god idé at få den her hjem. Og det er fordi, han ved, at når jeg finder et eller andet, jeg lige synes, eller når han finder et eller andet, han lige tror, jeg vil synes er interessant,
Så skal jeg bare lige se det, fordi så køber jeg det jo som regel. Så får jeg lige den her startet op igen. Og smidt 4 skovlfuld i. Og en høg og en halm. Og så skulle der gerne være 30.000 liter. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be. Og LS nummer 2, det er LS i dag. Den er blevet tom lige nøjagtigt der. Sådan der. Nu har de i hvert fald rigeligt. Lige det næste stykke tid. Bare en lidt fristet til at blande to mere. Og give dem. Men jeg skal finde på noget andet at lave. Vi skal jo have flyttet de kvier. Sådan set derfor jeg vil fodre dem i dag, så jeg er sikker på at have fået nok. Vil, når der nu kommer flere dyr op. Vi skal lige have den her spændt af. Og sat vores trøvvogn på. Her vil lige spotte, når jeg alligevel er. Jeg kan da på med den, en PTO og slangerne. Vi er egentlig bare lige over at have bakket ind med den. Nogenlunde bakket ind i hvert fald. Jeg kan ikke komme helt ind til at tro på den her. Så kan vi egentlig bare få dem strøget. Det måske godt være, at jeg lige skulle have haft mod ud af en anden, men det ser ud som om de hygger sig op i den møgdynge der. Og det får vi lige gjort på et eller andet tidspunkt. Så skal vi ikke have mere af det her. Det er blevet ganske, ganske nemt. Og maskinerne bliver større og større, og man egentlig bare kan fylde i. Og så have til god ved hvor længe. Det er faktisk egentlig ret vildt med. Jeg kan ikke sætte den her. Måske er dum at sætte den ind foran en frontlæs. Er det de frontlæs? Nej, jeg er jo ikke. Og jeg har det lidt at bruge dem til, hvis jeg lige ville bruge dem til noget, men husk bare, at de andre læsningsmaskiner, der er det bare noget nemmere det hele. Så jeg kunne egentlig bare lige have lukket fenten ind under halvtaget i stedet for. Så lad vognen stå ude. Men det er jo ikke lige leaset vogn, men den anden dog, den er leaset. Men jeg tror altså også, at han forventer, at måske det er lidt brugt ud, når han får dem igen, hvis det ikke ender med, at jeg vælger at købe dem. Så er det egentlig bare fjatten, vi skal have fat i. Jeg glæder mig super meget ind til, vi får de her kvier her. Det er gekalde, og så de skal malkes. Det er mælkpenge, de er vigtige. Det er egentlig heldig nok, vi har den vogn her på. Det er ikke heldig nok, så er vi selvfølgelig bare spændt den på, men vi har jo ikke. Ja, det er jo sådan set derfor, jeg synes, vi har lige måske rigeligt mange traktorer. Vi behøver ikke engang at spænde tingene af, fordi vi skal bruge dem igen om 3 måneder. Ah, stort set. Det var sådan lidt det, jeg tænkte. Vi bruger dem jo ikke så tit. Bare lige have den her bakke derover, hvis jeg kan. Kom rundt her, kan jeg hen lige rende hen og åbne. Så. Bare have bakket derind.
Sådan der. Jeg får lige dem her læsset. Vi er oppe og have dem læsset derop på den anden gård. Sådan. Så har vi et læs kvier med, som vi skal op med. Ja, det blev så ikke lige i dag. Jeg kom til at bruge den flotte færge, som det kunne være, at jeg skulle køre den ind. Der er nok ikke skade af at stå ude, selvom det er december. Jeg tror ikke, det begynder at sne helt vildt meget. Det håber jeg i hvert fald ikke, fordi så er min plan med at få den mark heroppe slået og få det installeret. Den går en lille smule i vasken, kan jeg sige. Hvis vi får sne, så installerer jeg det i hvert fald ikke. Det er ikke så nemt at køre og slå noget, der ligger nede under sne. Nå, det bliver lidt spændende, hvordan køerne og kvierne lige tager det. Det er lige blevet lukket sammen. Jeg tror ikke, det sker noget ved det. Giganten, at den af køerne, der rigtig gerne vil bestemme, skal nok lige rende hen og vise de nye her, hvem der i virkeligheden bestemmer. Men sådan er det jo. Der er jo hierarki. Og kan vi ikke vende her ned et eller andet sted? Og den står og ryster på hovedet, som om, at det kan jeg i hvert fald ikke. Det skal der sådan set nok selv bestemme. Og så lige udenom den der. Så holder vi her. Så får vi lige dem læsset af. Det fik vi der. Vi vil lige trække hjerten lidt ud. Den er luk. Så er der faktisk ved at være en del dyr herinde. Jeg blev jo endelig liggende. Jeg kan lade genere mig. Og den der, den er... Ej. Det er ikke så lækkert, det den lige har gang i. Nå. Nok om det. Giver den her låge her skubbet i. Trækker vi der. Den morgen her, den skal vi sådan set have vasket. Den går ikke ud fra, at vi skal bruge sådan lige med det samme. Vi skal lige godt tage den med herned, så vi kan få den vasket. Nå. Vi må se, en af de næste opgaver, det er at få slået den mark der, få det samlet op og få det installeret, og så skal vi have den pløjet om. Og så skal vi rent faktisk have sået græs i igen. Det skal vi, fordi at, jeg tror på, at vi kan få i hvert fald dobbelt så meget ud af græsset, hvis vi får pløjet marken, og vi får den kalket, og vi får den gødet på en rigtig måde. Det er ikke nogen forkert måde at gøde på, men at vi rent faktisk får det gjort i den rigtige rækkefølge. Det vil sige, at køre gylde, så skal det pløjes ned inden for ret kort tid, så det er noget med at sætte gyldevognen og så hjem og have spændt en plov på. Så er det bare op og pløje. Sådan, og fjerten den lukker vi bare der. Så må vi jo se, om vi på et tidspunkt skal sige farvel til en gummiged, og måske en traktor og en mini-læsser, og hvad der ellers lige er af maskiner, som vi egentlig ikke rigtig bruger. Den her har vi sådan set vist heller aldrig rigtig brugt. Anden måske til noget buskads eller et eller andet. Det er vel sådan set også det eneste. Se, nu har det været helt perfekt, hvis den traktor ikke stod der. Så kunne vi lige have fodret hønsene og hestene. Nå, det må vi gøre på et andet tidspunkt. Jeg tror egentlig, vi har nået det, der er blevet planlagt. Det var sådan set ikke lige planlagt, jeg skulle have en traktor med hjem. Skal vi ikke lige gå op og så lige få den startet op, og så køre den ind? For så har han da været ude at køre. Ah, vi kan sådan set sælge en silage. Mens vi har den traktor. Ej, det her. Det går helt af gurk. Vi kan bare lige have puttet i den her orange kasse. Så er de ikke fulde alle sammen nu, det tror jeg, de er. Okay, hvis vi så lige tager nogle af de kasser, og så egentlig bare lige sætter dem her. Vi er rent faktisk flyttet nogle af de her unge. Vi er bare lige flyttet herover på den anden side. Jeg kan jo sådan
kunne lige være smart nok, at man lige kunne trække dem over, bare lige sådan 5-6 stykker i gangen. Hvis vi lige sætter dem her over. Jeg går lidt inden der er til alle kasser, men når der ikke er mere plads over på bordet herovre, så laver vi jo ikke mere. Så er der plads igen. Det er, hvordan vi står på de bøtter her. Ja, det er i hvert fald ikke et sprog, jeg kender. Et eller andet med biba og soja. Der er også rigeligt der. Nå, vi skal lige have den her kørt ind. Er den mest lydløse traktor, jeg nogensinde har stiftet bekendtskab med. Jeg har jo ikke rigtig hørt, den er i gang. Ryger lige herind. Ikke for langt over, når jeg tager, så risikerer vi at rykke rotoblink af heroppe. Ej, den er også kæmpestor og flot. 285 heste. Den kan tippes til 305. Ikke ret gammel. Har gået lidt over 50 timer. Bare 50.000 på den, hvis jeg køber den. Nå, det må vi prøve at se. Det bliver i hvert fald ikke i dag, vi gør det, fordi tiden den er nemlig gået. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak. Og i dag, vi ses i næste episode. Hej så længe.